Hvad så YouTube? Eller what's up YouTube? Det er Christian, og jeg er Okay. eller også den som den brede mand, der er underbukser bag mikrofonen, Jonas. Og perfekt, vi starter med, hvor vi ser på skuddet. Ja, jeg synes, det er perfekt, og jeg er bare spørger efter mit nummer i kommentarer. Er jeg for meget? Ja, du er Josefine. Jeg styrer lige. Jeg snakker bare med Josefine. Ja, og jeg kan bare ikke lide, at han taler til mig. Jeg skal ikke lide Josefine. Okay, vi skal have flere. Okay, så har vi fået hende. Husk det, som hun sagde. Spørg efter nummeret, hvis I er interesseret. Boom, headshot. Jeg ved ikke, hvorfor jeg stoppede med at spille det. Jeg tænker, jeg køber det. Det er computer. Ja. Det er en gang, jeg kan købe til særlige enheder. Men hvis det er, man kan, så må jeg også skrive det. Men jeg har det bedst med computer, så det er bare noget andet. Så jeg ved jo. Men der er hey, har du så mange få? Hvor mange gange? Men så kan du godt komme, og du gør for mig. Lad os vide, om du godt kan lide serien. Ellers skal jeg bare starte en random game igen. Ja, det bliver også. Eller random fredag eller sådan noget. Hey, random fredag, var det ikke noget, jeg kalde? Jo, det går bare. Så det ligger en random game nu om fredag, så vi har lidt styr over, hvad vi skal gøre. Men der er vel ingen grund til at lægge ting op, bare hvis der er ingen, der kan lide serien. Finder du det? Ja, det er Dead Space, jeg laver, der er ingen, der ser det. Nej, men det er nok bare grund, de ikke har klikket ind på den. Eller de har ikke. Men jeg tror også, jeg stopper den. Ja, så kan du altid vende tilbage til det, hvis der er nogen, der siger, kom nu, vi laver mere Dead Space, så det er helt. Hvad fedt? Der er jo ingen grund til at filme det og bruge FPS på det. Hvis der er det, der er ingen, der ser om, så kan man jo også bare spille selv. Tænker du også det? Hi everyone. Jeg tænkte foran at spille engelsk. Hi everyone. Swap. Han vil gerne hen til bilen. Han vil hen til trucken der. Det er der, du skal hen. Jeg har da for lov. Jeg kan huske første gang jeg spillede den der, der spillede den der bane. Fuck, jeg var new. Bare for at sige det rigtigt. Jeg var fucking new. Og det er mig, Jonas, der snakker. Okay, hvis I troede på Josefine, så kan jeg jo godt sige, at det var bare mig, der lavede stemmen. I skal ikke sætte skrive jeres telefonnummer. Hey, den måde at tjekke, om de har spolet frem til efter det her. Ikke også? Ja. Hvis de spoler til nummer, så kan de se, om de har spolet frem. Og det er også rigtigt, eller hvis de bare har det efter. Jeg tror ikke, de er så glade, de har
lyder i hvert fald ikke glade. Det lyder som om, der er nogen, der er ved at lægge den op og så få lagt sådan noget. Det er ligesom Snoop Dogg. Han lyder som en person, der rapper i dag. Hvor hans mor allerede har prøvet at få ham op en gang til skolen. Nå, jo, nå. Det var det, når han selv det der med. Jeg selvfølgelig, nu kommer nok bare til at være en character. Altså, jeg synes, det er noget grund til, at der kommer en virkelig selv ud på YouTube. Jeg har ofte videovenner, men den er fuck. Filmprogram. Ja, der bliver en ny overraskelse. Jeg har så buks på igen. Og nu er jeg sammen med. Det er bare en gang. Jeg er ikke blevet sådan noget. Det kan være, der bliver jeg håber sgu, at den her over en brainstormer. Der er alt for mange, der bare sigter efter mig. Han skulle have den af for dig. Vi skal ikke lave et shot game, hvor det er hver gang, jeg giver en mærkelig joke af, at de skal tage et shot fra en film, en hel masse fans. Tænker du også det? Kan vi snakke vores video lige så for et skud? Ja, det er sådan noget. Det er jo altid... Det jeg godt kan lide med, det er, at man skal skrive en god for at